har sat kaffe til, Manuel. Nej, for fanden. Lad mig så dog være i fred. Manuel! Jamen, Manuel, hvad fejler dig dog? Manuel, du blev syg. Manuel, så sig dog, hvad der er i vejen, lille Manuel. Skal jeg springe efter doktoren? Gud, Gud. Gud. I det høje. Og en, som har gået i rette med ham. Be, morkaren, be. Tak, Gud, den er mægtige på dine knæ. Manuel, lille Manuel, det skulle sådan ende. Det skulle sådan ende. Hvor herre. Hvordan skal jeg dog takke og prise dig for din store miskundhed og godhed? Hvordan skal jeg dog lovsynge dit navn i al evighed? Ierne det være. Nej. Ierne det være, lille herre. Gud og skaber man være en vred på en, fordi man stundom har knorret mod din vilje. Men det trak jo så længe, inden du viste din himmelske magt. Og man har jo kunnet svare sølle mennesker. Andre kender dine sti og veje. Herre, tak. Og nu kommer du og sanker glående kul på en. Men se. Man ligger på din fod og strækker sine svage hænder mod dit ordsyn og sin inderste sjæl for din store nåde. Ja. Med fryde skrig jeg hilser dig, til du er Gud eventelig fra nu af og til evig tid. Amen. I Jesu navn. Manuel, lille Manuel, hvad er det? Skal jeg springe efter doktoren? Manuel, der kommer nogen. Manuel, der kommer nogen. Og i Jesu velsignede navn. Gå. Jamen. Du går bare, Gud. Jo. Jo, det er stort. 23.811. 50.000. Søde lille elskelige for herre. 50.000. Hvor meget? 54. 4 i 5 er en gang. Og 1 er 4 i 10 er en 2 gang. Og 2 er 4 i 20 er en 5 gang. Og 2 noller bagefter. 12.500. 12.500.